I dag på den her video, så vil jeg komme en lille smule ind på regressionsterapi, fordi jeg er flere gange sådan blevet spurgt, om jeg tilbyder regressionsterapi, og det er de færreste, der egentlig ved, hvad regressionsterapi er, men nogle mennesker har behov for det, fordi de har oplevet en i deres omgangskreds, som måske har prøvet regressionsterapi og fået noget helt vildt fedt ud af det, som har placeret noget på et tidspunkt. Der er nogen, der regredierer tilbage til tidligere liv, og så er der nogen, der laver regressionsterapi på mange mulige vis. Men jeg vil egentlig bare komme ind på, hvad det er, regressionsterapi er, når man taler om regressionsterapi i form af hypnose. Man kan sige, at du kan ikke regredere, medmindre du er i hypnose, fordi at vores sind gør det automatisk, når der er noget, vi husker, fordi vores hukommelse den ligger i vores celler, og også dermed i vores organer, kan man sige. Så man kan sige, at det, som jeg har lavet her i dag, det er sådan lige for at give et billede på, hvad regressionsterapi i virkeligheden er. Og jeg har simpelthen lavet sådan den her snor, jeg ved ikke, om I kan se den, der er små knuder på. Den her snor, den repræsenterer en form for følelse. Og når følelsen er altid den samme i vores liv, det er tit og ofte dem, vi regrederer på, når vi skal huske noget. For eksempel så kan det være, at hvis du har et menneske, som har en dårlig erfaring med at holde jul, det kan være, at forældrene altid var fulde, eller at det bare overhovedet ikke var hyggeligt, når man skulle være sammen med sin familie i juletiden, jamen så har de en eller anden form for hukommelse læret, implementeret som en erfaring i deres sind, der gør, at hver jul formentlig bliver en træls oplevelse, eller noget, man i hvert fald ikke glæder sig til. Man kan sige, jeg ved ikke, om I har hørt det ordsprog, der siger, at en dårlig taxatur, for at kompensere for den, så skal man have 7 gode oplevelser med en god taxatur. Og sådan er det egentlig gældende for rigtig mange ting i vores liv, blandt andet også det her med julen. Det kan være, at det er mange års erfaringer, hvor 4-5 jul har været god, og så begynder man derefter at ændre den her erfaring, og dermed bliver julen noget, man ser frem til, fordi den ikke er læret på, eller den ikke er baseret på gamle følelser længere. Når man regredierer, så vil følelsen af dårlig eller ubehag, den vil være den samme hele vejen igennem, og så kan de her små, for lige at tage eksemplet med jul, så kan det kan repræsentere hver jul, man har haft i sit år, og hvis det så bliver ved med at gentage sig i sit liv, så kan man gå ned og forløse de følelser af dårlige oplevelser, der var på et tidspunkt. Det betyder ikke, at man ændrer historien, men det betyder, at man bearbejder de følelser, som har gjort, at tingene har været dårligt, så at man fremad kan begynde at glæde sig til det, og man accepterer, at det, der var i fortiden, det ligesom bliver placeret. Når vi laver en form for regressionsterapi, jamen så er det, vi går ind og regrederer på de her følelser, eller på følelsen af det, man gerne vil få frem til for at blive placeret. Det kan være rigtig, rigtig mange ting, som ligger i ens historik, som man ikke kan huske, men som hypnosen kan regredere ned til. Der er nogen, de laver det her med tidligere liv, fordi det giver dem en eller anden form for tilfredsstillelse at få placeret nogle ting tilbage i fortiden. Det giver mening for mennesker at finde ud af, hvad det handler om, hvis man har et problem i sin nuværende situation. Så man kan sige, det som vi taler om, når vi har problemer i vores dagligdag, så taler vi også om i hypnoseterminologi, at vi går i det, der hedder negativ spontan hypnose. Det vil sige, at hvis vi har en følelse i dag, det kan være angst, så kan det være noget, der handler om noget meget tidligere, en oplevelse af at have siddet fast, eller have fået klemt sine fingre i en dør, eller det kan være mange, mange forskellige ting. For eksempel så havde jeg en søn, som slog sin store tå på en sommerferie i Italien på et tidspunkt, og gentagne gange, så blev han faktisk ved med at besvime. Han kunne ikke placere, hvorfor at han blev ved med at besvime, men følelsen havde simpelthen sat sig, så hver gang han slog sine fingre, eller
slog et eller andet i sin krop, jamen så gik han hen og besvimede. Og det var fordi, at den følelse simpelthen havde sat sig, og der ryger han i det, der hedder negativ spontan hypnose. Det vil sige, at den situation, som sker i dag, der regrederer han automatisk selv tilbage til det tidspunkt, hvor det skete på sommerferien, og så er det, at følelsen bliver den samme, og han går hen og besvimer. Når man laver regressionsterapi, eller man får bearbejdet de her, og det er faktisk gældende for alle problematikker i dag, som handler om, det kan være, at du får en dårlig følelse, eller angst, eller flyskræk, eller et eller andet, men så er følelsen den samme, men symptomerne og situationerne, som foregår i ens liv, det er dem, der er forskellige. Og det kan være pissesvært at skille ad, fordi at vi automatisk ikke selv kan huske, hvad det handler om, og det er der, hvor hypnosen den er mega god til at komme ind og hjælpe med at bearbejde de her følelser, som har lagt sig på den her tidslinje af en snor, for ligesom at få placeret de her følelser tilbage til, hvor de kom fra, så man begynder at kunne leve et liv sådan mere frit og kvitt og frit, havde jeg nær sagt. Det sagde jeg også. Så det er der, hvor man bruger, den del af det, til ligesom at forløse de her følelser og placere dem tilbage til der, hvor de kom fra, på en måde, som gør, at man ikke ryger i den her negative, spontan hypnose igen og igen og igen. Og man kan sige, at der er flere sådan, der har tænkt sådan, hvordan kan det være, at negativ spontan hypnose, det har sådan en stor effekt. Og jeg tror, at de fleste mennesker, som ikke forstår konceptet, eller ved, hvad det er, at man taler om, de bliver lidt forvirrede, når man begynder at tale om lige præcis det her emne. Så det vil jeg også lige fortælle lidt om i den her video. Man kan sige, når dit bevidste sind, du har 2 former for bevidsthed. Du har jeg tror faktisk, vi har 3, men nu taler jeg lige om de her 2. Så er der den følelsesmæssige bevidsthed, og så er der den kognitive bevidsthed. Og den kognitive bevidsthed, den kan ikke være aktiv, eller den forsvinder, hvis vi har en følelsesmæssig bevidsthed, som tager over. Det vil sige, at hvis nu vi har influenza, så ligger vi formentlig i sengen og kan ikke lave en dyt. Vi kan godt tage os sammen til at gøre nogle ting, men det er dælme svært. Så når den følelse, den larmer, så forsvinder det bevidste sind. Det forsvinder ikke helt ud, selvfølgelig er der en del af det bevidste sind, der stadigvæk er der, men det bliver mere fokus på at ligge og have det dårligt, end på at, at være rationelt tænkende. Så man kan sige, at følelser, det er på en måde irrationelt. For eksempel hvis nu, at der kommer en edderkop, og det er en lille bitte edderkop eller en hveps, jamen så kan vi få en form for angst, som gør, at alt vores rationelle sind, det forsvinder simpelthen helt væk, og vi begynder at skrige og alt muligt, men vi ved, at chancen for, at den her bi eller hveps eller lille edderkop, den spiser os, eller stikker os, eller gør et eller andet, den er meget, meget lille. Så der ryger det rationelle sind faktisk væk, og det er følelsen, der tager over. Det er præcis det samme, der sker, når vi får angst, flyskræk, når vi ikke tør at køre bil, når vi har en eller anden uhensigtsmæssig adfærd, som vi er mega trætte af. Det kan være, at vi er oversensitive, det kan være, at vi er for højt gear. Uanset hvad det handler om, så er det meget det her med, at når noget tager overhånd, jamen så er det en negativ, spontan hypnose, vi ikke har lært at trække os ud af igen. Og man kan sige, når det så ender i stress eller depression, så er det simpelthen fordi, at vores system, det har for mange af de her følelser, som ikke er blevet bearbejdet, og så sparer de op på en måde, som gør, at man får et symptom på at være totalt udkørt, træt eller mega stresset. Det er sådan de typiske. Og man kan sige, at den ene, som handler om enormt meget stress, jamen den handler om, at energien den bevæger sig opad, så det hele det kører i sådan noget high arousal, og man er stresset, man kan næsten ikke komme ned, og man kan ikke grounde. Og hvis man er depressiv, eller har en eller anden form for ugidelighed, eller kan ikke komme ud af sengen, jamen så er det et primært kollaps, hvor at energien den er helt slukket. Så når man laver den her form for regressionsterapi, så kræver det i hvert fald, at man kan arbejde med de her følelser, som ligger,
Og når vi bearbejder dem, jamen så skulle vi gerne ramme ind for en eller anden form for reguleringsvindue inde i midten, hvor det ikke enten er stress eller sådan kollaps følelse, men alt imellem, hvor at man egentlig er i sit kerne selv, og kan stå derfra og bevæge sig ud i livet på en ny måde. Så man kan sige, regressionsterapi, når man regresserer, så får man også oplevelser af, det er derfor, altså det er mange aha-oplevelser af sig selv, hvor at det ligesom forløser noget, i form af, at det sætter noget på plads, hvis man har en søgen efter det. Så regressionsterapi handler egentlig primært om at regrediere, eller bare en regression generelt handler om at regrediere ned til noget gammelt, hvor man får placeret nogle ting, som egentlig hører fortiden til, og ja, og så er det sat på plads. Man behøves ikke regressionsterapi for at opnå, hvad skal man sige, en form for god tilstand igen. Det er mere primært, nogen arbejder med det, og i nogle tilfælde kan det være rigtig godt at bruge, hvor andre tilfælde, der er det måske ikke så hensigtsmæssigt at bruge. Så det er meget sådan skræddersyet ind til, hvilken form for person du har siddende i stolen over for dig, hvad enten det er regression til tidligere liv, nogen går meget op i det, eller om det er regression ned til et fødselstidspunkt, eller hvis man har oplevet noget i sin barndom, som har været traumatisk, jamen så er det måske ikke altid hensigtsmæssigt at lave en regression, hvor at på andre tidspunkter, der kan det være rigtig gavnligt at bruge regression. Så regression, det handler i virkeligheden om at regrediere ned til noget, der er gammelt, eller som ligger fortiden til, og placere noget, eller lade noget give mening, for at man kan komme videre. Og når man, altså noget af det, som jeg lærte på et tidspunkt, det var, at regression, det var noget, altså du kan godt regrediere på en følelse, på en nuværende følelse, for at få den placeret i fortiden, men det er ikke altid hensigtsmæssigt at arbejde med regression, hvis du har et meget traumatisk system. Så det er meget forskelligt, hvad der lige sådan passer ind, og hvad det er, folk har brug for. Nogen synes jo også, det regression, det er sjovt, hvis man skal ned og hente en god følelse, for eksempel, så kan det jo også være rigtig fedt at regrediere og lege lidt med det. Så ja, regression betyder egentlig bare, at man går tilbage til noget tidligere for at enten blive bevidst om noget, eller hente noget hjem, eller placere noget. Men det er den eneste måde, du kan regrediere på, det er på en følelsesmæssig hukommelse, for du kan ikke regrediere, hvis ikke at du har en form for hukommelsestilstand iboende, så kan du ikke huske det på samme måde. Så kan du godt finde det frem, men det er ikke så kontrastfyldt, som hvis det er sådan, at erfaringen er læret på baggrund af en følelse. Du kan godt regrediere til at huske noget, men det vil måske ikke have så meget energi, som hvis det er sådan, at den har ligesom en følelse, du kan regrediere ned på samme måde. Så det var også lige der, det jeg vil illustrere med den her snor med symptomprægede events. Så følelsen er altid den samme, men situationerne, hvor de kommer ud på, de er altid forskellige. Ja, så det var en lille smule om regression, og jeg håber, at det gav mening for dig. Hvis ikke, så er du velkommen til at tage kontakt, så vil jeg rigtig gerne forklare noget mere, eller stille nogle spørgsmål, så jeg kan lave andre videoer.